Hej, jeg hedder Sten Molsen. Jeg skal stå for lodtrækningen for middag for 2 og stand-up her på Rasøje. Præmien er en 4-retters menu og 1,5 time stand-up med blandt andet Sten Molsen, en der hedder Daniel Lille, og så en kæmpe overraskelse, som er den hemmelige gæst. Hvis I tror, at det lodtrækning er noget fusk, så kan I være helt roligt. Valentine's Day er jo noget, hvor man plejer et forhold. Forhold, det bygger på respekt og tillid til hinanden. Ja, så også lidt på løgne og utroskab og undertrykkelse. Altså, det bliver jo lortarrangement, det her. Men det er godt, der er god mad så, og fantastisk stand-up. I skal glæde jer. Så er vi klar til lodtrækning, og alle jeres fine navne ligger hernede i bøtten. Og vejen til et langt forhold, det går via munden med kys og dejlige ting. Så vi prøver med munden. Står der her. Michael Bæk Hansen, du skal simpelthen sidde her med vinduespladser, og så kan du kigge direkte ind i den her stolpe. Ja, du kan godt flytte stolene, så du kan se det, men jeg skal da ikke blande mig i, hvad I laver i jeres forhold. Ha' en rigtig god fornøjelse, det bliver skide godt. Glæder mig til at se jer. Til alle jer uheldige mennesker, som ikke vandt, der er der kun én ting at sige. Der er udsolgt. Nej, der er selvfølgelig nogle få billetter. Gå ind på rasøje.dk og lige bestil de sidste. Men skynd jer, der er ikke mange tilbage.